Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag vil jeg lave en lille hverdagsvlog, og så vil jeg også lave en staldtur oveni. Så det er den 19. november i dag. Og jeg har lige lidt tasker stående hernede, fordi i morgen der skal jeg på lejretur med min klasse. Så det tænker jeg, at jeg vil starte med at pakke færdig, så den er klar. Jeg har også lige været i bad, eller det var jeg for en times tid siden. Så let's go. Jeg har min pakkeliste her, og så skal jeg åbenbart også lige have fundet en quiz eller sådan et eller andet, så først skal vi pakke det her, og imens sidder vi og ser Christmas show, eller står og ser Christmas show. Lige nu der er der pause, så super. Lad os bare gå i gang med at pakke. Nu har jeg så pakket alting. Jeg har sådan de fleste ting i den der, så har jeg bare min sovepose i den der. Og så mangler jeg egentlig bare at hente en pakke til pakkelej på skolen. Eller ikke på skolen, på turen. Og så skal jeg lige have lavet en quiz også, tydeligvis, står der, fordi jeg er i quizgruppen, så super. Nu har jeg fået lavet quizzen færdig, og jeg har fået sendt den. Så nu vil jeg rige mit hår, og jeg vil få noget at spise og noget at drikke, og så vil jeg egentlig bare se det her færdigt, eller lidt mere af det her, så see you later, når min mor henter mig. Nu har jeg fået riget mit hår, som man kan se. Jeg bliver hentet her om 5-ish minutter af min mor. Jeg skulle lige hen og købe en pakkelejsgave i Brugsen. Og så er det bare ud til hesten. Jeg ved ikke, hvor meget jeg får filmet derude, fordi det er et stort sted. Så men vi ses i bilen. Jeg håber ikke, der er nogen, der kommer ind. Men jeg har stribet hende, og nu skal jeg til at stille op. Der er rigtig mange inde i Ridhuset, så jeg tror ikke rigtig, jeg får noget at filme så meget med i dag. Men staldturen har jeg i hvert fald lavet, så den sætter jeg nok ind lidt senere i videoen. Hjelmene på. Ready to go. Jeg er færdig med ud, så hun var meget sød. Vi stod stille i ret lang tid, fordi der var en, der havde ondt, som Lille hun ikke kan lide. Så fordi den kommer sådan lige bag ved hende, og så hopper den til siden og sådan noget. Så det er nogle gange det er lidt svært at komme til. Så men hun var rigtig sød, når den gik. Så vi ses enten i bilen eller derhjemme, når jeg er færdig. Eller i Brugsen. Jeg er kommet hjem igen. Sidder bare lige ved min computer lidt. Og jeg skal også pakke de der ting ind, jeg har købt hen i Brugsen til pakkelej. Og ellers så skal der ikke ske så meget af. Så enten så er det til senere, eller så viser jeg bare staldturen.
filme en outro. Og det her, det er flere uger senere, vil jeg lige helst sige. Sikkert. For det er lidt tid siden, at jeg filmede det der. Så, men ja. Jeg vil bare lave den her outro. Og sige tak fordi I så med. Og jeg håber vi ses en anden gang. Skriv gerne ned i kommentaren nogle videoidéer. Så jeg tænkte måske at den næste kunne blive min heste igennem tiderne. Måske. Altså lave en video på hver. Måske kun 2 videoer. Så tager de 2 i den ene og den sidste i den anden. Fordi jeg har kun haft 3. Så men vi ses bare i næste video. En god dag.